Hej alle sammen, velkommen til den 3. december. Glædelig 3. december derude alle sammen. 3. december. Vi har endnu en gang fundet et lille spørgsmål til jer derude, og spørgsmålet i dag, det er vores lille ven hernede. Lasse, vores lille ven. Rigtig søde krabbe. Hun har jo et navn, som hun har fået på vores livestreams. Så hvis man har set med på livestreams, så ved man det helt sikkert. Ja. Det kan også være, man har set i livestreams, hvor vi ikke lige snakker om, hvad hun hedder. Og ved man det ikke, så kan man jo prøve at høre sine venner ind på Kongervind. Det er rigtigt. Kunne jo være, der var nogen, der kendte svaret. Det kunne også være, der var nogen inde i chatrummet, der kan hjælpe jer derude, hvis ikke I lige ved, hvad det er, hun hedder. Men hvis man altså ved, hvad det er, hun hedder, så kan man svare det rigtige svar. Jeg skal lige hen til at kigge frem. Har hun ikke kigget frem endnu? Men ja. Hvis man altså ikke ved, hvad hun hedder, så kan man smide det rigtige svar. Og hvis man gør det, så får man altså en lille gave fra os til jer derude. Kom nu, Kom nu. Sig nu hej. Der er tre muligheder, og jeg tror godt, du kan gætte den rigtige. Der har vi den. Så minker lige derude. Glædelig jul alle sammen. Glædelig jul alle sammen.